dengang jeg gik i folkeskolen, jeg gik på skolen i Tips, der hvor jeg bor. De første de sidste 2 år af min folkeskole, der havde vi nogle klasser, hvor vi rodede os hele året rundt 4 gange om året. Det vil sige, vi havde egentlig ikke sådan en reel klasse, da vi afsluttede. Jeg havde kun været sammen med de mennesker, som jeg afsluttede min folkeskole med i 4 måneder. Så på den måde havde vi ikke en tæt klasse, nogle tætte forhold, nogle gode minder, nogle gode stunder, som vi har med sådan en klasse, som vi har været sammen her i 3 år. Og vores klasse her har måske ikke været sådan noget specielt, altså i forhold til alle mulige andre klasser, men vi er dog alligevel en klasse med voksne individer, som kan kigge tilbage på de 3 år, vi har været igennem, med et konstruktivt syn. Og jeg ved ikke, om det er noget, I har tænkt over, eller om det først er noget, I tænker over, når jeg er færdig her. Men har I egentlig overvejet, hvad det er for en speciel dag i dag? Ja, det sidste dag, vi havde været nede om morgenen og hente leverpostej nede i kantinen. En klamme leverpostej, som vi udelukkende købte, fordi den var billig, og der var meget af det. Og det kunne erstatte et frokostmåltid, hvis man ikke havde råd til det. Ja. Det er sidste gang, at vi er i frikvarteret nede og hente vand, bare for at komme ud og røre til det efter sådan en 2 timer lang mjæsseltime. Og det er sidste gang, at vi er nede og købe en trykke, der smager af bananer. Jeg vil sige, det er sidste gang, jeg nogensinde får en trykke, der smager af bananer, det ved jeg ikke noget om. Selv ville jeg have ønsket, at den her dag havde været en fredag, så kunne jeg komme ned og få min fredagsbuffet med en carbonade, 2 tarteletter med høns i asparges, og så fylder jeg lige hullet ud med sådan en pasta. Det går jeg godt. Den må jeg må komme tilbage på skolen på et eller andet tidspunkt, når jeg går ud og en fredag og får en fredagsbuffet. Men man kan ikke skrive en god opgave uden konklusion. Så og det vil jeg gøre ved at kigge tilbage på nogle af de ting, vi har været igennem. Jeg har taget nogle billeder med. Sådan lidt kronologisk. Starter med første G, slutter med tredje G. Det billede, I ser her, det er det billede af det første klassebillede, 2 sammen med første G. Vi har ikke Frederik med. Vi har ikke... er der andre, der ikke med det her billede her? Vi mangler, er det en Fiso eller en Fisa? Det ja. Og så mangler vi nogle andre stykker også. Magnus og Aarhusen har heller ikke mere, og det er forskellige. Josefine har heller ikke. Jalal har heller ikke. Yes. Så startede vores første bil, og her har Jussi fundet et billede frem til mig, hvor man kan se nogenlunde sådan arbejdsmoralen til at starte med. Så har nogle piger her, der sidder og laver noget. Så har vi, det er Rasmus og det er Magnus, og er det Jeppe eller er det Rasmus Christensen, det ved jeg ikke. De sidder sikkert bare og chiller, det gør de 2 herrer, Simon og hvem er det? Jeg sidder hjemme herovre. Jeg sidder og spiller... Ja, klart. Man kan se i de her billeder, at der var en rimelig klar sådan opdeling af, hvem man var sammen med til at starte med. Det var meget sådan, der hvor man blev sat, der startede man med sin højre kammerat og sin venstre kammerat. Og det startede man rimelig meget med, sådan til at starte med. Så var det så, at det var på nogle gode minder frem. Vi havde vores duksesystem her i klassen, hvor det var sådan, at vi var sammen 2 og 2. Hvor det så var meningen, at vi skulle bryde klassen op. Vi havde vores egen klasse, det var i 318, ligesom I kender som 318 i dag. Hvor vi var i, var det hele første år 2G, undervisning derinde? Nej, kun første G. Var det kun første G? Hele første G. Og der havde vi det duksesystem. Og så enten på Anton. Så har jeg sådan, at jeg skal dukke i siden. Og det er ikke gået særlig godt. Fænd lidt for noget, Anton. Det må vi gøre. Yes, så var vi på en introtur. Det var sådan en form for introtur, hvor vi skulle lære hinanden at kende. Hvor vi var ude på sådan en leg, hvor 3.G'erne de rendte rundt med nogle smuglerleg. Noget smuglerleg, jeg kunne ikke kalde det, hvor de rendte rundt med noget kartoffelmel, noget majsmel eller andet. Og det lød som om, at det var nogle stoffer, så skulle man rundt og prøve at se, om man kunne skaffe så meget jogs som overhovedet muligt, og så fik man nogle point baseret på det. Og der var nogle, der har jeg også nogle gode billeder af ham her. Her i det Kasper, han ser ret træt ud eller noget. Der var højere i hjørnet. Der var stået der, kartoffelmel der, der var sundt.
og så er der et billede her, hvor... Jeg ved ikke, hvorfor Josefine har taget et billede af noget rengøringspersonale eller sådan noget. Nej. Meget sikkert. Men det var meningen, at man skulle lave sådan noget, man skulle lave det højeste tårn af sådan nogle spaghetti-ting. Så skulle man lige dem sammen med sådan nogle skumpehuser. Det var meget sjovt. Jeg kan huske, jeg var ret ærgerlig over, at jeg skulle udlægge de gode skumpehuser. Jeg ved ikke, om man må spise den, det kan jeg ikke huske. Men det var sgu meget hyggeligt. Så er der lige sådan et cringe-billede. Han har ikke engang. Det var lidt fedt, så smed du bare en snap der. Ja. Og jeg tror pigerne, der skal sætte hår på ham. Ja, det var meget hyggeligt. Du kører. Yes. Så har vi så et billede af en skab, der han har. Den der... Han har sådan en snak. Det er ikke det. Det er så særligt. Der kommer nogle andre gode ting med at være sammen her. Så skulle vi hjem på et tidspunkt også, og jeg husker, at der var rigtig mange af os, der havde været oppe hele natten. Jeg ved ikke, hvor mange der rent faktisk sov, nogen så noget film, nogen var ude og chille uden den skov, der var. Men det andet simpelthen var ret træt, sådan en støj der. Og det kan man altså mærke på de mennesker, der sidder i der var mange gode billeder at vælge med. Men her kommer vi Ej. Det var meget godt. Det var fint her sammen. Så som en afslutning på vores første år, der havde vi arrangeret en tur til Mindeparken. Det var meget få, der rent faktisk var godt. Jeg tror, der var 7 eller 8 mennesker ud af de lidt over 20, vi var i klassen. Men det var jo en rigtig hyggelig tur. Mig og Philip tog og fiskede vi fangede en havørred, som var under det, man egentlig måtte fange. 40 cm langt, den skal være, før man må tage den op og spise den. Men vi spiste den alligevel. Det var meget hyggeligt. Her er lige nogle billeder for det. Der kom der flere på tid. Ja, der kom nogle stykker, som lige tager det sidste, inden de tog ind til byen igen, eller Quick Sharks og sådan noget, det kan jeg sgu ikke huske sådan noget. Der kom vi aldrig ind. Ja, det kan være, det ved jeg ikke meget. Så er der noget andet, jeg synes var lidt karakteristisk for første år, det var den hjemmeside, som der var nogen, der havde stået for at lave. Jeg skal ikke høre, hvad var formålet egentlig med den? Hvad var meningen med den? Var det bare... Ingen idé. Hvad for en hjemmeside? Den her hjemmeside. Det tider, der er der beskriver vores hjemmeside til fint ud. Så skriver det Zoom hernede, og Zoom det gør altså til der. Det var lidt bedre. Vi hører for dig, Rasmus sagde, at du kan så til. Nå ja, du skulle jokes listen. Du jokes eller? Hvor er Anton? Nå, det er han. Ja, den stop. Måne lavede vi overhovedet noget? Nå, så kom vi i 2G, og her er billedet fra 2G. Det var meget billede. Samtidig med, at det her billede blev taget, der kom der en fyr rundt og strålede Simone i sådan en uge. Jeg skulle lave sådan en video om HXX. Jeg kunne godt finde den inde på Vimeo og sådan noget, men jeg overskud ikke at finde ud af, hvordan man downloader den her. Så den får jeg altså ikke vide. I gik ud på det her tv-afsnit, hvis vi kan se den igen. Jeg var med i den. Det var meget godt. Også hvis jeg har været i biografen her på nylig, så har jeg sikkert også set mig på storskærmen. Hansen og Pionen er der også stor del af. Yes. Ja, her NG.
Jeg har ikke kunnet finde så meget frem, som jeg har lavet på vores Lissabon-tur. Men jeg vil alligevel lige smide et ord eller to til de idrætsdage, vi har haft. Det var virkelig nogle lortdage. Man var tvunget til at møde op, man skulle helt ud til Vibe, det var fuldstændig vanvittigt. Men det var hyggeligt nok, vi spillede noget fodbold nogle af os, og vi klarede det okay. Jeg tror aldrig, vi vandt noget, gjorde vi det? Nej, vi vandt aldrig noget. Det var tæt på, at vi kom til en anden plads i år, kan jeg huske. Ja, Hvis han ikke har spurgt det selv, så... Jamen, du var ret. Det var selvmålet, det godt. Ej. Det var der. Nogen spillede noget volleyball, og nogen havde spillet noget, var det frisbee, eller var det rundbold? En masse bullshit. Den dag, jeg var så basically. Jeg har nogle billeder her. Ja. Ja, de billeder, jeg har taget, ja. Og det er så billeder fra første år, ikke andet år. Og det eneste billede, der rent faktisk var, det var det der billede med hjemme med den der maske, og så et billede af Marsen. Stadig har jeg taget billederne. Jeg tror, det passer. Ja. Yes. Og så fordi der ikke var så meget indhold her til andet år, så tænkte jeg, at jeg lige ville snakke lidt om nogle af de lærere, vi har haft. Det her det er et billede fra en gang, hvor Mirset han havde troet med, at der var sådan en dag, hvor der var kun 2 timer. Og han troede med, at der var undervisning, men folk var overbevist om, at der altså var virtuel tid, og der kom ikke rigtig nogen. Den så med, at dukkede op, og så tog man hele angrebsligningstalen, historien. Så var der 2 billeder lidt op, kan jeg huske. Det var meget hyggeligt. Men som sagt, vi kender jo ikke nogen af lærerne sådan personligt, så hvordan kan man så snakke om dem, og så med noget genkendeligt, om det, så tænker jeg, at jeg vil prøve at kigge på nogle af de lærere, som har nogle meget karakteristiske karaktergivningssystemer. Det var der nemlig et stykker af, kan jeg godt love jer. Vi kan starte med Henrik. Ham jeg synes, vi havde i det første anden det var helt jeg gik et rygte om ham, om at hver gang jeg skulle give en karakter, så tog han en masse papir og skulle skabe ud sådan nogle firkanter. Og så skrev han navn på dem, navnet på hele klassen, så skrev han en karakter på de andre steder. Så delte han op i 2 og kørte dem rundt. Så trak han et nummer, eller et navn, og så trak han en karakter, og så var det det. Ja, jeg kan lige sætte en sjov historie. Jeg ved ikke, om I kan huske mig og Kasper. Vi sad ret meget sammen og lavede basically, vi var nærmest en person i vores fysiske og vi lavede ikke rigtig sådan noget. Det var vi kom bare, mødte op, hørte hvad han havde at sige, og så var det det. Hørte på ham så meget, vi nu kunne holde ud. Det er som regel cirka, vi kan sige, 45 minutter, så det ikke mere. Men så der var en standpunktkarakter, der fik vi 02 begge to. Så var der en årskarakter bagefter. Vi havde ikke ændret nogen adfærd eller noget som helst. Så vi gav 02, og Kasper han fik 10-10. Der var ikke nogen, der havde startet Henrik. Der var ikke nogen, der havde set Henrik. Der var ikke nogen, der havde afledet noget til Henrik. Det var bare sådan, det var. Det var helt fantastisk. Og så fik jeg så 02 igen sat på den, det var Så har vi Jens. Det var godt. Det hedder som Jens, at når først man har givet en elev en karakter, så var det, man har haft en liv, så der ikke sker aldrig noget. Man kan gå op og snakke med, og man kan række hånden op en hel del eller noget. Jeg tror bare, at du kan copy-paste det eneste gang. På biologi, der blev den endelige karakter, der blev dømt på, han havde lavet en test, hvor man så skulle lave en test her, og ens karakter blev så baseret 100% på den test, og så var det bare det. Det var også irrelevant, så det var meget fint alle sammen. Så er der Mirsat. Den er meget kendt, det kender vi alle sammen. Det der med, at 50% opgaver, problemopgaver med videoer, så ellers fuck dig. Og projekter. Det er andre ord for 02. Hvis PSV virkelig kan lide dig, så får du 0. Det er tilfældet med nogen, desværre. Så var der Hanne Vejler, jeg ved ikke, om I husker hende linjeven, der brugte hårdt. Ja. Det var sådan med hende, at det eneste det handlede om, det var, hvor meget man kunne bullshit de der fremlæggelser der. Jeg kunne huske, jeg var ret god til det, jeg fik en ret god karakter. Det var ikke udmærket. Det var meget hyggeligt. Så var der Rikke. Det handlede udelukkende om, hvor meget man rakte hånd op i skolen. Det var lige meget, hvad man sagde. Så var det godt nok skidt med en totalt mundtlig i hvert fald. I skriftlig karakter, det var så meget, hvad man afleverede. Det er egentlig også fair nok, hvis man skal være. Men noget jeg lærte, det var, hvis man lige vil være sådan lige præcis den der stræber der i det fag, så
skulle lige gå op som en tilrække efter sigende, hvis den snakker lige, det må jeg bare sige. Det er rigtigt. Det er undervisning, der var så ikke. Det var en god sag. Og Rikke, hun var ikke sur på skuffen. Så kommer vi til studieturen. Der er det her billede af os ude foran den der kirke, katedral, ting, hvad det egentlig var. Jeg kan ikke huske det. Under din arm. Hvad? Under din arm. Nej, vi er i Lisbon, ja. Igen har vi nogle lidt størrede folk, vi ikke lige husker med, at der ikke er nogen meget Josefine her kan se, og noget forskelligt på sejr, kan se. Der er en helt ude til højre, der er taget så godt. Hvad har du tænkt på det? Jeg tænker på det. ja. Dejligt, du så ikke, Kamps. Det var en god tur. Jeg har ikke husket særlig meget på turen. Men jeg har lige nogle rigtig gode stemmespillere. Det var en rigtig hyggelig tur. Vi fik mulighed for at være en hel del sammen og opleve en masse ting sammen. Og det var meget hyggeligt. Det var en lidt måde at være sammen på, end når vi ellers er sammen. Jeg vil sige, tak. Ja. Mange af de her billeder er taget fra Josefines Facebook, hvor det her lort ligger. Og så har jeg også fået nogle enkelte fra Josefines bøger. Kan du ikke bare gå ind og stoppe? Michael Jackson, ja. Hjemtur. Nej. Så var der, det er det. Så er vi Mathias der. Ja. Og det her billede, det er altså hovedsager. Det er Rosen, der lige slækker mig med dansen her. Det var det i år. Det var helt fantastisk. Det var helt fantastisk. Så det her. Det er mig. Så kom vi i tredje liv, og det var altså det der. Og ja, det var vores kærestebillede, vi havde stadig Randers. Du havde på det tidspunkt, havde du det? Ja. Så du må have været inde over det her. Så bare en lille smule i hvert fald, jeg kender til det. Det var meget hyggeligt. Ja, der er sgu ikke så meget at sige det der. Så som sagt, der er ikke sådan vanvittigt meget at snakke om tredje G heller, fordi vi har været meget separeret. Vi har forskellige valgfag, vi har forskellige teknikfag. Vi har ikke rigtig været sådan sammen på den måde, som vi har været nogle af de andre år, men det var altså lige en stor ting, der var muligheden har lavet af den. Der har måske været for meget andet i hovedet en social samvær ved det, jeg har været sidste år, men måske været lidt mere seriøst. Yes, Muligheden har været der. Der er ikke så meget at tage frem fra tredje år, men jeg synes alligevel, at vi skal kigge på det karakteristiske ved vores klasse, det er, hvordan det sidder. Og nu vil vi se, jeg tror faktisk, det er perfekt. Det er faktisk ikke noget. Nu ser jeg så sådan et billede af, men det er det. Det kommer. Vi har klassiske første rækker, og her har vi Mikkel Sprone med Lars Lasso. Og så har vi Patrick og Frederik, de sidder derovre. Det er den klassiske første række. Det er det, man kan ånde lærerne i ansigtet. Og det er helt fantastisk. Så har vi sådan en rigtig stor sådan mellemting. Det er sådan, Jeppe han sidder på anden række i dag, Alexander sidder på anden række i dag, jeg står her i dag. Kasper, Rasmus, Jysse, Suji, Anton, Jakob, Mathias, Stoffer. Lige knap se. Der var ikke plads. Det kunne blive der ikke plads i min det. Ja, det er ikke plads. Men det passer også udmærket. Og så har vi Classic. Helt yderst. Han sidder helt ude i hjørnet. Jonas han sidder ved siden af. Fint nok på bordet. Så er Andreas, og så Jonas. Se, du er ikke med på det her billede, fordi du kan sige i partiets side hvor som helst. Nogle gange sidder du på første række, nogle gange sidder du på anden række, nogle gange sidder du på tredje række. Det var lidt over det hele. Så ja, det var lidt om... Det er så det rigtigt. Og jeg har også en lille smule her. Ja, nej, det var faktisk lige bare det. Ja. Tak for 3 uger.